du taler med Denise Persson. Har du tid til at tale med mig? Jeg er i gang med et projekt, hvor jeg indsamler penge til, at sydafrikanske børn de kan få en uddannelse i Sydafrika. Igennem forskellige projekter her i København. Jeg siger, at jeg har brug for din hjælp. Everything is on point. Alle mine frivillige, 7 frivillige har sagt nej. 7 mennesker inden for 3 dage. Jeg er træt nu. Jeg er virkelig træt. Jeg gider ikke please mere. Det er dagen før eventet. Kom nu, folkens. I ved, hvad I skal. I har sagt ja til det her for længe siden. Hold nu op med, bitch.